Nice. De kommer her fra højre af, rundt om hjørnet. Jeg gider bare ikke synes, hvad det hedder, man kan hvor på det sådan ja. Hvor det ser mig, og stor lyd, hvor vildt var bypass, fordi så. Død mand. Nu burde du gøre min brille. Det er helt ned fra nærmest ind i laden. Fuck, en hel, så skal vi have her. Ja, for satan. Vi skal have her. Jeg tager Anna i gang, ja. Død mand. Nå, beklager. Ja. Ramt. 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 Død mand. Ramt. Død mand. Ramt. Ej, det er fandme også trist. Det er klart, når man står spawncamp, så er livet jo lidt nemt. Så udlån går mod 6, så rent bagom. Jeg har gjort det godt. Var det dig? Hvad vil du have? Hvad vil du have? Man. How want it? Ej, en der fætter. Ja. Det er pæk for den gang. Han bliver nakket. Det kommer. Okay, Bassemann. Det er meget vigtigt, at vi døde.
først. Den er jo... Nej, der er nogen way, seriøst. Ikke skyd mig, ikke skyd mig. Du kan bare væk, men du... Ja. Det var en lang bød, den. Hold da kæft. Jeg tror, vi skal hjem, så skal vi have pæne venner resten af livet. Bobbe Moninho, det gjorde ondt. Ja, det er godt, hvis der bliver stopper, de stopper. Fuck. Ramt. Skal jeg give dig en glad oplevelse? Vil du prøve at skyde? Ja, hvis jeg må. Ja, bare prøv at høvle lidt dernede. Hold kæft, man. Du skal have lidt sjov ud af dagen. Det er med optisk, det her. Optisk. Ja, altså aftræk, sådan så når du trykker. Er det ikke? Det venter på, hvad du tænker på. Så når du trykker, er det så med, altså, du ved, optisk med lys? Nej, det kan det ikke. Okay, det er rent elektronisk. Ja. Du bare prøve at høvle lidt dernede af. Så har du et eller andet sjovt at lave. Nå, det er el. Hvad er det her for? Er det en MCW? Ja. Det er en glad oplevelse. Så blev jeg faktisk glad. Nu tager jeg og bliver mindre glad. Det skal lidt sjovt ud af dagen. Er det Suseo? Norwich. Tubabbe! Død. Død mand!